Hej, jeg hedder Pia Danielsen. Velkommen til Tarotkortenes Visdom. Jeg har i rigtig mange år, nærmest for altid, været vild med den måde, vi mødes af tilfældigheder. Det kan være genkendelse i ord, i billeder, i mennesker, vi møder. Det kan være musik, vi hører. Det vækker en følelse i os, hvor vi ligesom tænker, enten så bliver vi glade, eller vi bliver måske lidt trist, eller vi mindes noget, og nogle gange møder vi noget, som vi ikke rigtig ved, hvor stammer fra. Hvorfor er det, jeg genkender noget, når jeg hører eller ser det her bestemt, eller det her menneske trigger noget i mig, som jeg ligesom bliver ved med at møde, men jeg ved ikke rigtig hvorfor. Og jeg vil sige, at det har sgu altid fascineret mig, hvordan vi som mennesker reagerer i sådan de forskellige situationer. Og så var det jo, at jeg for rigtig mange år siden også mødte Aleister Crowleys fantastiske tarotkort. Og jeg fandt jo ud af, at i mit arbejde med tarotkortene, så var det ligesom som om, at de spejlede det, der skete inde i mig. Og man kalder dem jo også sjælens spejl. Og for mig, der er det ligesom, de viser mig ligesom det, jeg møder i den ydre verden, der viser de ligesom, hvad det er, der sker i den indre verden. Og fuldstændig som et spejl, når vi kigger på et spejl og ser os selv, altså jeg bliver ikke mørkhåret af bare at kigge mig i et spejl. Men jeg kan blive mørkhåret ved at foretage mig noget aktivt og forholde mig til det, jeg står i. Og det er den måde, som jeg ser, at tarotkortene arbejder på et fantastisk plan på. Jeg tror på, at vi, netop af vores indre liv afspejler det, der sker i den ydre verden. Så det vil sige, at vi har muligheden for rent faktisk at skabe forandring i os til noget bedre, ved at gå ind aktivt og arbejde med det, vi møder i vores ydre verden. For mig, der er det som sagt sjælens spejl, og jeg tror på, når vi sidder med sådan et sæt tarotkort, så sidder vi faktisk med vores helt egen visdomsbog, der bliver skrevet til os, til hver enkelt af os i vores arbejde med kortene. Jeg tror på, at vi ser kortene forskelligt. Det åbner noget forskelligt i os, og jeg vil sige, at det, som jeg ligesom kommer med her i de ting, jeg opdager, og den måde, jeg arbejder med kortene på, igennem de næste mange videoer, jeg vil lave, det er min verden. Så brug det af det, du kan, og lad resten ligge. Det samme, brug din intuition. Det er simpelthen den, der prøver på at få dig i tale, når du arbejder med kortene. Så jeg vil sige, at hvis man for eksempel trækker et kort, hvor man tænker, det er da lidt op ad bakke det her, så er jeg også opmærksom på, at alt er jo dualitet, så hver ting har to sider. Så møder man et, hvor man ligesom tænker, her, det ser lidt mørkt ud, så kan det jo også være et spejl på, at du skal være opmærksom på noget af det lyse, der sker omkring dig. Men alt det vil jeg komme ind på senere. Jeg tror som sagt på, at vi sidder her med vores egen individuelle visdomsbog. Og jeg tror på, at den skrives efterhånden, som vi arbejder med kortene, da vi er inde og arbejder med vores personlige udvikling, og den måde, vi er i verden på. Kortene er fyldt med rigtig, rigtig mange symboler, og jeg tror på, at hele den her symbolik, der er i kortene, det åbner de her døre i os. Og jeg tror, det åbner for erfaringer og visdom, som er universel visdom, som vi alle har til rådighed. Og jeg tror på, at mange af de her symboler genkender vores sjæl, fordi de egentlig har manifesteret sig igennem generationer, igennem vores inkarnationer. Det er tit symboler, som vi har mødt igennem alle vores tidligere liv. Og hele den her universelle visdom, der ligger lagret i de her symboler, som vi møder,
jamen de manifesterer sig igennem sagn, myter, religion. Og som sagt, så tror jeg jo på, at det alt sammen er noget, der er med til at åbne døre ind til os. Når vi sidder med kortene, så er det ikke sikkert, at det er alt på kortet, vi skal lægge mærke til. Det kan være, at det er bare en enkelt ting, hvor vi tænker, okay, det triggede lige det her i mig. Og så er det vigtigt, at vi går ind og, tør åbne ærligt ind til det, som det her kort som åbner for. Men som sagt, brug det er det, jeg siger. Brug det er det, du kan. Og vær altid opmærksom på, at når du læser i en bog omkring tarotkortene, eller du ser ting på, for eksempel som det her, så er det personen, der har skrevet det. Det er jo de erfaringer, vi har gjort os. Og selvfølgelig er der nogle ting, som ligesom er grundlæggende, men det kan opfattes forskelligt. Og der er det meget vigtigt, at du opfatter det på den måde, som giver mening for dig. Fordi det er ligesom det er din sjæls indgangsvinkel til måske at få dig til at være opmærksom på et bestemt område i dit liv. Jeg håber, du bliver inspireret, og skriv gerne til mig. Og jeg vil også lægge lidt information ud på min hjemmeside, der hedder pia-danielsen.dk. Så der kan du også løbende gå ind og blive inspireret. Som sagt, så har jeg arbejdet rigtig, rigtig mange år med de her kort, og jeg har virkelig været nysgerrig på dem, og fuldstændig fascineret af, hvad det rent faktisk er, de kan. Så som sagt, brug det af det, du kan, og vær opmærksom på, at det åbner i mig, og det er ikke sikkert, det åbner det samme i dig, og det kan være, det åbner noget andet. Når jeg arbejder med kortene, så føler jeg lidt, at jeg arbejder med den måde, som jeg er i verden på. Og jeg tror meget på, at vi har vores inkarnation her, hvor vi ligesom lever indefra og ud. Det vil sige, at vi er her ikke for, ligesom, hvor meget kan verden give mig, men hvor meget kan jeg egentlig give verden, sådan så at jeg er med til at gøre det til et bedre, hyggeligere, sjovere sted at være. Og det tror jeg på, at den måde, jeg er i verden på, det spreder sig som ringe i vandet. Og det er meget vigtigt, at vi er opmærksomme på det, fordi er det glæde, vi spreder? Er det noget andet, vi spreder? Så jeg tror på, at alt, hvad vi ligesom gør, alle vores tanker, de bliver samlet et eller andet sted op i det større univers, og ligesom er med til at skabe den her kollektive bevidsthed, som jeg rent faktisk tror, at vi er en del af. Så brug det her til at udvikle dig, og den måde, som du har lyst til at være i verden på. Og så tror jeg jo på, at vi alle sammen skal være med til at løfte hinanden, fordi dermed er vi med til at løfte moder jord. Men velkommen til mine små film, som jeg håber selvfølgelig bliver rigtig mange. Og skriv gerne til mig, hvis der er noget, som du ligesom går og funderer over. Så kan jeg jo, så kan det jo måske være med til at bidrage til et emne, jeg tager op her på de her film, som jeg nu begynder at lave. Men velkommen til Tarotkortenes Visdom. Jeg håber, du bliver inspireret. Hej!